vi i gang, eller hvad? Tak. Vi var en tur ude med Vector Body og gå på den her fantastiske mark, på den her fantastiske beliggenhed. Og sidst på dagen, vi havde mødtes og spist pølser og grillet, og vi skulle lige have det sidste med. Det havde været en lang dag, og vi var mange mennesker på marken, og det begyndte at regne til sidst, og jeg kunne godt se, at det lakkede måske mod enden. Og så, vi havde gået hele dagen, og der var jo fodspor og alt, og jeg fulgte de steder, hvor der ikke var trådt ned. Så jeg ligesom prøvede at gå i nogle baner, der ikke var andre, der var gået i. Og lige pludselig så får jeg et signal, som skiller sig lidt ud fra alle de andre. Det var sådan lidt, det var et stort signal, og det var lidt mere, det var mere insisterende. Det næsten skreg i mine ører. Kom op, kom op! Og så begynder jeg at grave, og jeg kan godt se, okay, jeg graver dybere, og hvis jeg fortsætter, så kommer jeg ned under pløjelaget. Så der hører jeg lige fat i Minos, og jo, det var Minos, jeg havde fat i, jo. Og så kommer han med over, og sammen begynder vi sådan at grave os dybere og dybere ned. Til sidst så får vi blotlagt toppen af noget grønt og noget sådan halvrundt, og vi er lidt i tvivl om, hvad det er. Og Christina kommer til os, og lige pludselig så ved Minos og Christina i hvert fald godt, hvad det er. Jeg kan godt se det gammelt, fordi det har den rigtige farve. Det er nede i det rigtige jordlag. Men det er jo først senere, det går rigtig op for mig, hvad det er, at vi har fundet. Og hvad har det betydet for dig personligt? Jamen, altså, personligt for mig, der har det været en kæmpe oplevelse. Altså, jeg har gået med metaldetektor sådan on and off igennem, siden jeg var dreng. Men det her, det er jo uden sammenligning det største fund, jeg har gjort overhovedet. Altså, det er jo ikke sikkert, at man nogensinde kommer til at finde noget, der kommer i nærheden af igen nogensinde. Så det er jo en kæmpe ting for mig, det her. Og hvad betyder det for dig at være med her i dag? Ja, at være med her i dag, det er jo ligesom forbundet en sløjfe på hele det her projekt og få det op. Nu har vi gået i flere måneder og ventet i spænding på, hvad der skulle ske, og blev vi inviteret med og så videre, så videre. Det har vi så gjort, og nu er vi her. Og det er jo fedt at se det arbejde, der bliver lagt bag, og de dygtige mennesker, som er med i den her udgravning. Ja, fedt.